Formålet med denne video er at vise, hvordan man kan få et regneark til at simulere et kast med 2 terninger. Det regneark, som jeg vil vise, hvordan man bygger op, ser således ud, når det er færdigt. Vi har vores 2 terninger. Vi har det udfaldsrum, vi vil arbejde med. En hyppighedstabel over de forskellige udfald. En procentfordeling af de samme hyppigheder. En nulstiller, sådan så vi kan komme til at starte forfra. Og endelig et diagram, så vi kan se det visuelt. Jeg klikker over på et tomt regneark, hvor vi kun har rammerne, så jeg kan vise, hvordan man bygger det op. Først har vi de 2 terninger, som vi skal få regnearket til at kaste. Det gør vi ved at bruge den funktion, der hedder slump. Og i det her tilfælde, så er det den, der hedder slump mellem, vi vil have fat i. Fordi vi vil have vores regneark til at generere et tilfældigt tal mellem 1 og 6, for det er jo det, man kan slå med en almindelig terning. Det skriver vi sådan der. Og den samme formel gælder for terning 2, så den kan vi faktisk bare trække ned. Så har vi 2 terninger, vi kan få til at slå. Måden vi får regnearket til at slå er ved at trykke på F9, som er vores magiske tast her. Det udfald, jeg er interesseret i at arbejde videre med, er summen af de 2 terninger. Så hvis jeg markerer de 2 celler her og trykker autosum, så får jeg summen nedenunder her. Hernede vil jeg så tælle sammen, hvad det er, jeg slår i vores udfaldsrum, som er fra 2 til 12, når vi slår med 2 terninger. Jeg vil have regnearket til at tælle her, hvis jeg slår en 2'er. Og der bruger jeg en formel, som hedder til hvis. Og det her regneark, det skal tælle, hvis der heroppe i vores udfald står 2. Sådan der. Og enter. Så den tæller, hvis der i C6 står 2. Den formel kan jeg egentlig genbruge hele vejen ned, men vi skal hele tiden have C6 gældende, så vi bliver nødt til at låse det, inden vi trækker den. Det gør jeg ved, at jeg sætter min cursor heroppe mellem bogstavet og tallet, og trykker på F4. Så kommer dollartegnen omkring her, det betyder, at den celle følger med i formlerne, selvom jeg trækker dem ned. Når jeg så har gjort det, så kan jeg trække ud og hive her hjørnet ned, og så får jeg formen ned over alle de felter, jeg vil arbejde med. Vi bliver så nødt til at ændre lidt i den, fordi hermed vil vi jo ikke tælle, hvis vi slår 2, vi vil tælle, hvis vi slår 3. Så det 2-tal her skal ændres til et 3-tal. Og det samme nedenunder til 4. Og til 5. Og det her det er selvfølgelig nemmere end at sidde og skrive hele formlen igen. (10) 11 og endelig 12. Så har vi alle det, vi kan slå. Og det her et-tal kan vi se, det vil flytte sig hver gang, at jeg trykker F9 og står ud for det, jeg har slået.
det der står oppe i C6. Men for at komme videre, så vil vi jo have det samlede antal udfald af hver slags, altså vores hyppigheder. Og det har vi sat op herover. Så jeg vil have det her regneark til at tælle, hvor mange gange jeg slår 2, hvor mange gange jeg slår 3 osv. Så for at gøre det, så skal jeg jo lægge det antal toer, der kommer herover, sammen med dem, der står her i forvejen. Og der bliver jeg nødt til at indstille her på vores regneark. Det hedder indstillinger, og under formler, og aktivere gentaget beregning herover, og der skal stå 1 og 1. Og det er det, der hedder cirkulære referencer, og det bliver vi nødt til at indstille, for ellers så vil regnearket ikke regne med den celle, man står i. Så det har vi styr på nu, så nu kan vi sige, heroppe vil jeg have toerne herover lagt sammen med de toer, der står i feltet i forvejen, altså i F5. Og lige nu har vi ikke nogen. Den her formel, den kan vi også trække, for det er det samme, der gælder hele vejen ned, og den springer selv med en tak nedad hver gang. Så kan vi prøve. Vi kan trykke F9 og se, hvordan regnearket begynder at tælle op, afhængig af hvad vi slår. Jeg kunne godt tænke mig at have en samlet tælling på alle vores udfald, alle vores slag, og der bruger jeg igen autosummen. Markerer de felter, jeg vil lægge sammen, og trykker autosum. Det her regneark, det vil jeg gerne kunne nulstille, så jeg kan starte forfra, så derfor har vi lavet en lille boks her med en nulstiller. Det virker på den måde, så hvis jeg i det her gule felt skriver 0, så skal vi indlægge en formel heroppe, der siger, at hvis der står 0 hernede, skal alt heroppe også ændre sig til 0, så vi kan starte forfra. Så det gør jeg hernede ved at skrive. Vi ændrer simpelthen på formlen, der står i forvejen, og giver nogle forudsætninger. Vi skal bruge den formel, der hedder hvis. Den kom der. Så hvis der hernede i vores nulstiller står 0, så skal det også give 0 i det her felt. Og hvis ikke der står 0, så er det bare de to celler lagt sammen fra før. Og parentes slut. Så kommer der til at stå 0 deroppe, fordi vi har 0 hernede. Den her formel kan jeg også trække med. Vi skal bare lige huske at se, om der er noget, vi skal låse først. Og det er jo nulstilleren F18, der gælder for alle. Så den låser vi med dollartegnene ved at trykke på F4. Så gælder den. Og vi kan trække den ned over alle. Nu har jeg 0 i nulstilleren, så det hele bliver 0. Nu kan jeg skrive alt muligt andet i vores nulstiller. Og så se, hvad der så kommer til at ske. Vi trykker F9, og så er vi i gang igen. Jeg skriver 0 herovre, og det hele bliver nulstillet, og vi kan starte forfra. Nu kunne jeg også godt tænke mig at få en procentfordeling over de her tal. Vi skriver lige 1 igen og laver nogle slag, så vi har noget at arbejde med. Sige, hvor mange procent af de her udfald af 2'ere, hvor mange gange giver det 12 osv. Og det gør jeg ved et simpelt regnestykke, der hedder, hvor mange 2'ere
er der divideret med, hvor mange slag vi har slået i alt. Det får vi så her, 0 og 0 her. Og hvis vi kigger på formen her igen, så er det jo det samlede antal af det samme, så den låser vi også. Og så kan vi trække vores formel ned, så det gælder for alle. Og vi kan endelig lave en autosum, sådan, så vi har 100% i alt, heldigvis. Til sidst vil jeg gerne vise det hele visuelt. Og ved at markere de her to, og klikker på indsæt og på diagram, jeg vælger bare det første her, så får vi et fint diagram over det vi har lavet her. Jeg kan trække det lidt større. Så kan man ændre på indstilling her med farver, og man kan skrive en titel. Vi kan kalde det udfald i procent. Og så har vi det. Og vi kan se igen, trykker vi F9. Så følger diagrammet også med. Hvis jeg bare holder F9 nede, så slår den bare uendeligt, indtil jeg slipper igen. Så sådan kunne man lave et regneark, der simulerer et kast med 2 terninger. God fornøjelse.